Hej. De næste 3 hele 6 lektioners dage vi har i restauranten, skal vi lave en arbejde med en case, der hedder restauranten. Her skal I lave 5 videoer, introduktionsvideoer til nye medarbejdere i jeres forretning. Introduktionsvideoer for, hvordan man flamberer, hvordan man trancherer, hvordan man dækker op efter sådan de generelle opdækningsregler, dem I kender her fra skolen. Hvordan vi opbygger en blomsterdekoration, en midtbords blomsterdekoration, centerblomst. Og hvordan vi betjener barista-maskinen. Lav 4 forskellige kaffer. Kaffe latte, cappuccino osv. I vælger selv. Trin for trin video, som forklarer hvordan man gør. Jeg har her lavet et eksempel på sådan en video. Jeg har filmet en flambering til vores åbent hus i februar måned. Den er ikke eksemplarisk. Det er en ung mand, en gæst til åbent hus, som fik lov til at komme ind og prøve at flambere pandekager. Jeres video skal I ikke bygge op på den her måde. Det er et eksempel på. Det er, jeg kan godt sige, det er et eksempel på, hvordan man ikke kan gøre. Men jeres skal være eksemplarisk. Det vil sige, at I skal holde orden. Det kan I også se, det er der ikke her. I skal være rigtig påklædt. I skal sørge for, at der er pænt ryddet op på bordet, men også bagved. At tingene er stillet pænt op på en bakke med serviet. I skal også i videoen bruge jeres værktøj rigtigt, altså jeres bestik. Og I skal absolut ikke bruge fingrene til mad. Der er noget med hygiejne, I skal leve op til. I kan se videoen kører lidt frem og tilbage. Der er nogle små tricks til, hvordan man laver sådan en video, hvordan man skal huske på, hvis man laver den video. Det kommer vi lidt tilbage til. Om I vil bruge tekst på skærmen, som jeg har gjort her, eller I vil tale ind over videoen, som jeg gør på den her præsentation, eller I måske vil gøre begge dele. Måske tale på det her med noget lavet musik, eller tekst kombineret med noget lavet musik. Det er helt op til jer selv. Bare videoen bliver trin for trin, og at det bliver eksemplarisk, det bliver lige præcis som det skal være. Der må ikke laves små fejl. Som sagt, så skal din video laves som en trin for trin introduktion til emnet. Som jeg sagde i filmen, korrekt brug af værktøj. Fokus på hygiejnen. Der skal være orden på arbejdsstationen og omkring den. Det skal være korrekt uniformeret. Og så skal I være i samarbejde i gruppen. Det vil sige, når nu eksempelvis I laver jeres flamberingsvideo, så skal jeg, når det er slut, eller I skal selv, når det er slut, kunne se hænderne fra alle 4 i gruppen. Så skal I forsøge at holde filmen under 5 minutter. Den video, jeg lavede med flambering her, den var på 2 minutter og 46 sekunder. Så det er faktisk kun halvdelen. Men det anbefales, at man holder den under 5 minutter. Når I laver filmen, må I bruge jeres telefon eller jeres tablet. På Food, der har vi nogle iPads, man kan låne, eller vi kan låne.
Og på iPads, der kan man redigere med noget, der hedder iMovie. Det var det, jeg havde brugt til flamberingsvideoen, jeg har lavet. Og i programmet for dagene her har jeg lagt eller 2 link faktisk til 2 forskellige vejledninger til, hvordan man bruger iMovie. Det gennemgår vi også senere. Hvis I ikke har mod på eller har prøvet et andet redigeringsværktøj, som I har lyst til at bruge, så må jeg meget gerne det. Som jeg nævnte, så kommer vi lige tilbage til nogle små tips. Rolig kameraføring. Pas på med at ryste for meget. Pas på med at lave for mange zoom ind og ud. Det kan også komme til at virke som sådan en rolig, ligesom ryste delen. Pas på med for korte sekvenser. Det kan virke forvirrende. Det kan faktisk virke sådan en smule stressende, hvis det er alt for mange små korte klip, der kommer. Og som jeg også nævnte i videoen, så må I gerne lægge tale ind over i stedet for tekst, eller bruge begge dele. Måske noget lavet musik. Hernede vil der så ligge 4 film på de 4 øvrige emner. Er der nogle spørgsmål? God arbejdslyst.